alle sammen, og velkommen til min video. Og ja, det bliver en aftenrutine i aften, så ja. Og lige nu faktisk, det er, at jeg helst ikke vil have kommentar på min hud, fordi jeg ved godt selv, den er ret dårlig. Så lad os bare komme i gang. Ja, det første jeg gør, det er bare, at jeg tager sådan et lille sødt hårbånd på. Ja, jeg ved, det er rigtig pænt, og jeg ved, at jeg bliver rigtig lækker med hårbånd på. Men ja. Og det er bare fordi, jeg hader at få min creme og sådan noget i håret og sådan noget. Det kan jeg så godt lide. Så ja. Men jeg så tager min vandhane lidt der, som I kan se. Og så tager jeg bare for det meste en klud og lige at rense mit ansigt med. Eller tager vand i hovedet. Fordi at det er rigtig godt at lige tage vand i hovedet, så man renser huden med... så man ligesom tager olien af, så det ikke stopper porerne i løbet af natten. Så ja, det er bare sådan, jeg gør det. Det er bare med fingrene, ellers så kommer jeg til at bruge alt for mange vand, eller sådan alt for mange sådan nogle små viskestykker. Så ja. Godt, så er det bare tid til min første rensekring. Og det er bare sådan en fra det Body Shop. Det er bare sådan en med små korn i, som man bare skrubber i ansigtet. Det er sådan en ansigtsskrub, som man kun må bruge 2-3 gange i ugen, så det gør jeg. Men jeg viser den lige i dag, fordi jeg ikke rigtig har brugt den i den her uge, så ja. Og det er bare sådan en tube, som man skal bare presse ned i hånden, og det er fra det Body Shop. Alle mine ting, jeg bruger, det er faktisk fra det Body Shop. Jeg bruger ikke så mange ting her i min aftenrutine. Fordi at jeg kan ikke lide at få en masse cremer i mit ansigt, så det er mest sådan nogle, man skal skylle af igen bagefter. Og det skrubber jeg simpelthen bare ud i min hud, bare over det hele. Og den er lidt hård ved huden, fordi skrubs de er ret hårde ved huden. Så ja, men den skrubber simpelthen bare i ens hud, så den renser ikke. Man kan ikke sige, at den renser, men den skrubber egentlig bare bakterier og lidt for meget sige urenheder, men snavs og sådan noget af. Så så det er egentlig bare det, den hjælper til. Og den bruger jeg 2-3 gange i ugen. Mest efter jeg har været i bad. Men nu vil jeg jo lige vise jer det, så ja. I får den lige med her. Godt. Ja. Så er det tid til min rense-cleansing, halløj. Og det er bare sådan en fra The Body Shop, også i Allo Gentle-linjen, som er bare en rensepumpe, halløj, så skummecreme, som man pumper på hånden, og så, ja, så kommer der så skum ud, som I kan se her. Og det tager man egentlig bare, et par sprøjter, det tager man egentlig bare direkte i ansigtet, og skrubber det ind. Jeg har lige taget den af selvfølgelig. Jeg har ikke lidt den der skrub sidde, så den har jeg selvfølgelig taget af. Men den har faktisk hjulpet mig rimelig meget. Det er ikke sådan en, men som man kan jo ikke. Den gør ikke sådan, man ikke får urenheder. Men den renser huden, så man ikke har en masse snavs og skidt. Og det er selvfølgelig også nogle af de ting, der gør, at man får urenheder. Men altså, det er jo egentlig olie og fedt og alt muligt, der stopper porerne, så det er jo ikke præcis det. Men jeg synes, den har hjulpet mig rimelig meget. Jeg får ikke så mange bumser igen. Så ja. Yeah. Så er det tid til min tea tree oil, og den ved jeg ikke så meget om, så den gider jeg ikke lige give close op af. Den snakker jeg jo altid om. Og den dupper man jo bare direkte på fingeren, og det er bare en ren tea tree oil, som man heller ikke må bruge så mange gange. Altså, man må faktisk ikke bruge den hver dag. Det er i hvert fald det, jeg har fået at vide. Men ja, den er også bare fra et Body Shop, og den koster egentlig, jeg tror, den koster 70 kroner nede i Body Shop. Og de andre to ting, de koster der omkring 100 kroner. Så ja, men den er i hvert fald bare rigtig fin, og jeg har duppet den på mine urenheder. Men det var egentlig alt. Det var bare en lille hurtig video, som jeg lige synes, I skulle have. Og husk, no comments on my hud. Ja, så ja. Ses!